det aktuelt endnu, eller hvad? Der er gået meget inflation i det siden da, men alligevel, ikke? Hun var fattig, men så ærlig. Hun var barndomshjemmets pryd. Men en rig mand blev begærlig, og så tog han hendes død. Sådan er kapitalismen. Hun tager gerne i armes stund. Det er riges paradis, men jeg synes fame, det er synd. Da på ballet hun var gået, traf hun ham på pigerjagt. Hun sagde, jeg har aldrig fået noget. Det skulle hun aldrig have sagt. For sådan er kapitalismen. Hun tager gerne i armes stund. Det er de riges paradis, men jeg synes fame, det er synd. Hun tog toget ind til stedet for at skjule sit syndefald. Nu går hun og trækker på gaden 4 kroner for et knald. Sådan er kapitalismen. Hun tager gerne i armes løn. Det er riges paradis, men jeg synes fame, det er synd. Se det lille hus med stråtag, hvor hendes gamle moder bor. Æder kaviar med velbehag, lever fedt af datterens ord. Sådan er kapitalismen. Hun tager gerne i armes løn. Det er de riges paradis, men jeg synes fame, det er synd. Pigen trækker nu på strøget, klædt i lak, taske og tyg. Hun er havnet helt i møget. Det er de rige møgsvins skyld. For sådan er kapitalismen. Hun tager gerne i armes løn. Det er de riges paradis, men jeg synes fame, det er synd. Hun har lige torne på halen. Hun har fnat og det de ved. Så hun springer i kanalen. Slut med hår, ja det var det. Sådan er kapitalismen. Hun tager gerne i armes løn. Det er de riges paradis, men jeg synes fame, det er synd. De trak hende op af dønnet, kast rødvikle ind i tanken. Hun er død, for hun har syndet, men hun rejste sig og sang. Sådan er kapitalismen. Hun tager